Så her er en lille introduktion til 3D i Cobra. Jeg vil gerne have en kasse, der er 3 på den ene led, 4 på den anden led og 6 på den sidste led. Så jeg starter med at lave en polygon. Starter den i 0 for nemhedens skyld. Ud til 4. Og til 3. Og tilbage. Så nu har jeg et rektangel, der passer i mine mål. Så går jeg op i vis. Vælger 3D grafik. Så får jeg en lille kasse heroppe, hvor jeg nu kan se mit rektangel. Så klikker jeg lige på den, på det vindue, for at få værktøjerne frem. Her der vælger jeg at tage udvid til prisme. Så kan jeg trykke og holde inde på min flade og trække den op, sådan at jeg kommer hen til der, hvor jeg gerne vil hen. Slip den. Og så har jeg min 3D grafik. Hvis nu jeg gerne vil have målet på rumdiagonalen for eksempel, så kan jeg vælge at gå op i under vinkel her. Der er et værktøj, der hedder længde. Og så kan jeg vælge et sted og tage rumdiagonalen for eksempel fra H til B. Og så kommer afstand HB herover. Så det vil sige, at rumdiagonalen er 7,81.